Jeg driver Ellinglund Økologi sammen med min familie, og vi får hjælp af 5 fuldtidsansatte til at passe køerne og marken. Og vi har cirka 400 køer, 300 malkende og 50 goldkøer og cirka 50 ammetanter, der passer kalvene. Jeg bliver nysgerrig på det friske græs for at lave en lidt billigere fodring af både vores malkekøer, men også især vores ammetanter om sommeren. Ja, der var ligesom flere ting, vi skulle have prøvet af. Vi skulle for det første have prøvet af, om vi kunne blande græsset i fuldfoder til de malkende køer, og så få det ind i stallen på vores foderbånd her. Men vi vil jo rigtig gerne fodre med så meget frisk græs i løbet af sommeren som overhovedet muligt, men vi er lidt udfordret af, at gården ligger, hvor den gør, og vi har kun cirka 100 hektar til rådighed til køernes afgræsning. Så vi skulle ligesom have det hentet. Så det var det, vi var nysgerrige på. Vi har fodret med sådan, det er lidt svingende mængde hen over sommeren, men da vi havde mest friskgræs i fuldfoder, der havde vi 8 kilo tørstof per ko. Det har egentlig fodervognen håndteret fint, og foderbåndet har også håndteret det fint. Vi bruger en lille smule ensilage i løbet af sommeren, men det er meget minimalt. Jeg har kørt i 5 måneder nu i år, og vi har hentet godt 3 millioner kilo frisk græs hjem. Og alle de kilo har jo ikke skulle laves til ensilage, og dermed har der ikke været et ensileringstab i den afgrøde. Men der er heller ikke skulle bruges plastik og så videre til det. Min fornemmelse er, at vi sparer noget proteinfoder, som vi kan konvertere over til noget stivelseskraftfoder. Vi har nok egentlig kørt med ret uændret kraftfodermængde, men vi har kunne køre med en lidt billigere kraftfoder sammensætning. Vi vejer jo alting på en brovægt. Det, der er den daglige variation i det friske græs, er jo, om det har regnet eller ej, hvor tørt er det, men vi har altid cirka de samme kilo tørstof med på vognen hjem. Så når vi regner baglæns, så kan vi godt sætte en standard tørstofprocent, og derved regne vores udbytter ud. Og vi kan se, at udbytterne er højere i de marker, hvor vi kører med græsvognen, end hvor vi tager slet. Så er der jo ikke ensileringstabet på de kilo, som køerne får direkte. Så der er helt sikkert en gevinst ved det og et større udbytte. Men jeg ved, altså i forhold til klima, der tænker jeg jo, at det er oplagt at bruge noget mere frisk græs, altså øge udbyttet fra det samme areal. Og lave en længere sæson. Altså jeg synes, det er jo imponerende, at vi kan køre der, selvom at det regner ret meget. Vi kører jo en uge, og der kom 40 mm i går. Altså, vi kan godt køre i dag alligevel. Vi har jo for eksempel også en snittervogn, og så har vi jo den her maxigræs. Så vi har jo 2 setup, men forskellen er jo, at sættet med maxigræssen, det vejer jo ikke helt så meget som når det er fyldt. Med fuld læs vejer den mindre end snittervogn og traktor vejer tomt. Og det tænker jeg har en enorm forskel på, når vi kører ud på græsmarkerne. Så det er et lettere setup, det er mere skånsomt, når vi kommer rundt. Og græsset har ikke været nede og ligge på jorden, det er direkte oppe i vognen. Men køerne elsker det. Altså det er ikke, de synes altså, det er fantastisk. Og det er en sjov oplevelse at fodre frisk græs. Smider man frisk græs foran små kalve, der går sammen med nogle køer, så selvom kalven måske kun er en uge gammel, så begynder den at spise græs. Fordi at det er den altså kodet til. Altså det er sjovt at se det der, at de har lyst til at spise græs, selvom at de er bitte små og egentlig bare går og drikker mælk, så kan de godt spise græs. Jeg startede jo med sådan en lille polsk vogn for at prøve det hele af, fordi det er ikke rigtig, det var lidt mange penge at bruge på den her vogn. Men så kunne vi jo se, at det kunne godt fungere i fuldfoder, det godt fungere men så fik vi ligesom appetit på mere og skulle have mere frisk græs hjem.
og der blev den simpelthen for lille til os. Og så havde jeg lidt dialog med Jørgen, og så fik vi fat i den her vogn, som er lidt speciel, fordi det er en prototype med et andet klipperbord end dem, der kører med skivehøster. Så det fik vi god hjælp til at komme i gang med sidste år, og den er vi blevet rigtig glade for til i år. Ja, altså vi oplever, at der er jo god service på vognen, og Kumlede ved virkelig meget om vognen. Det er jo dem, der ved noget om vognen i Danmark. Altså vores udfordring her langt oppe i Midtjylland er jo, at de bor i Løgumkloster. Så det kan godt give en lidt lang køretur. Jeg havde en her for et par uger, eller forrige weekend, men der var ingen ballade. Der blev drejet en ny aksel til den her vogn på en lørdag, så det var super god service. Så der er god opbakning. Eneste ulempe for os er, at vi bor så langt fra hinanden, men det må vi jo. Der er god opbakning alligevel. Det er super. Inden sidste sæson, der var der et møde ude i Vestjysk, hvor Jørgen havde samlet folk med erfaring med at høste frisk græs, ligesom var samlet, og der var vi ude og få lidt staldtips og lidt fif til, hvordan får vi mest ud af græsvognen. Og det er jo egentlig det, det er jo sådan en god inspiration til at få flere hektar igennem græsvognen og få mere græs ind foran køerne og få mest muligt ud af den investering, det nu er at købe en vogn. Så det synes jeg egentlig, det er jo god inspiration, og hvis der er noget, så synes jeg, Jørgen er god til at inspirere, hvis man lige går lidt fast i et eller andet.